Good morning og velkommen til dagens episode af For Gram til TV. Jeg er lige startet dagen ud med at løbe 5,5 kilometer ish. Og nu skal jeg ned i studiet. Jeg skal ned og ordne en hel masse bedre i dag. Igen er det totalt skodvejr udenfor. Prøv at se her. What the fuck? Så jeg har nogle dronebilleder, jeg skal have filmet her i Aarhus, som jeg ikke kan gøre i det her dårlige vejr her. Det skal simpelthen se møghamrende spidse ud. Nu vil jeg få pakket mine ting, og så vil jeg komme afsted ned på arbejde. Jeg håber, du får en awesome dag. Jeg er lige kommet ned i studiet. What? Hovedtelefoner. Jeg er lige kommet ned i studiet, og jeg skal holde møde med drengene fra Shadow Man Production om noget YouTube-bills her, som vi går og arbejder på. Så vi skal lige holde en brainstorm her lige om en lille times tid. Og så skal vi bare... Altså... Jeg tror virkelig, vi har noget på vores hænder her, som ikke er set før. Mega godt møde sammen med drengene. Det bliver så next level. Det bliver så fedt. Når man har en busy arbejdsdag, og man skal nå en når man har en busy arbejdsdag, og man skal nå en helvedes masse forskellige ting, så er det en kende problematisk, når man lige skal genstarte sin computer, fordi den lige skal køre lidt mere smooth, og så har man glemt, at den bad om at opdatere. Så er der 8 minutter tilbage, og jeg har lige ventet 20 minutter. Det er 20 dyrebare minutter, jeg har ventet. Jeg er glad for, at jeg ikke har Windows, fordi hold kæft, mand. Okay, lige hurtig storytime. Dengang jeg havde Windows bærbare computer, det var et nightmare, når man for eksempel sad i toget, og man sad, og computeren man havde trykket luk ned, og den så skulle stå og lukke ned, og så lige pludselig står der Windows Update. Jeg skulle lige slukke for blæseren. Så står der Windows Update, og så tænker man bare, nej. Og så står der bare, opdatering 1 af 80. Og så sidder man bare der, nå, okay, og man ved jo godt, at hvis man lukker ned midt i en opdatering, så kan, og jeg siger bare, så kan, det sker ikke altid, men så kan en Windows, så kan en Windows PC, altså, likvidere sig selv, uden man har gjort noget. Ja, det var lige en kort random Windows, Jesus fucking Christ. Nå, den er færdig, jeg må videre i programmet. This could be the start of something new. Maybe I could brighten up your days, filled with skies so blue. And on cold nights I'll make the soul shine bright through your body with the brand new feeling, so hold tight. And honestly I thought that I was passing through. That night that I met you at the party, got your math, didn't regard it as something that I tried to pursue. But life is funny that way, I guess it's good times for a change, cause